Velkommen til drenge. Vi prøver at kaste os ud i det. Hvem på holdet forstår mindst af, hvad Ståle siger? Det er Danny, ikke? Oh, det må være Danny. Han forstår hverken norsk eller dansk, Danny. Er det ikke noget, man bare griner eller smiler eller noget, hver gang? Der er noget, han forstår jo ikke, altså, han forstår jo ikke, hvad nogen siger jo. Altså, han griner bare. Standard svar for Danny, det er jo bare, at han griner jo. Det må være Danny. Han er lidt i sin egen verden, tror vi. Han er ikke helt til stede, selvom man er fysisk til stede. Nej. Altså, nu har vi set Addy i badet, og han kan godt skamme os lidt. Det ved jeg ikke, om det skal med, men det er vi flere, der er enige om. Ja, jeg tror, at næsten samtlige i truppen er lidt bange for Addy. Ja, han er også stor. Han ligner ham den onde fra 300, hvis du har set den film. Altså, Buller er jo rigtig grimt, men det er næsten ærgerligt at nævne ham, ikke? For det er jo altid grimt. Jo, altså han ligner bare en dame jo. Altså, ja, men, ligesom Jones, ikke? Altså, jeg vil gerne lige sige, at mit eget, det er ikke det pæneste lige i øjeblikket. Men lige nu gør du det godt. Okay, godt med slik. Lige nu, der har det fået en del, ikke? Men altså, Jones, ikke? Oh. Det er godt trænge til en klipning. Ja, hvad var det, du enige om? Jones ligner en sløj tøs, man har taget hjem på byen en gang. Er det ikke sådan noget, vi er ude i? Oh, men det var dig, der sagde det. Altså ikke som jeg har taget med hjem, men som andre på holdet har taget med hjem. Ja, okay. Ja. Hvor ikke måske. Altså, vi har fået at vide, at Simon og Rudik har haft nogle underlige skader, men det har vi ikke lagt så meget mærke til. Det er mere Danny, vi har lagt mærke til, ikke? Jo, har været et par gange, hvor Rudik, han, altså, det har været lige før, at han skulle indlægges på hospitalet. 2-3 dage før kamp, og så alligevel så han spillet ud. Han skal altid scannes. Alt skal scannes. Uanset hvad det er, så skal han ind og scannes. Rudik har været scannet omkring 200-300 gange. Ja, det vil jeg også tro. Og var de fundet noget en gang, eller to gange måske? Ja, en halv gang. Der var noget med en forstuet lillefinger eller noget på tidspunkt. Så det de kunne finde frem til. Men ellers Danny. Danny er rigtig slem, synes jeg. Danny han har også nogle skader, som kun gør ondt, når det bliver hårdt. Ja, hvis han laver en fejlaflevering eller sådan noget. Så lige pludselig han rigtig ondt, står og tager sig til benet. Og det er derfor, han er rigtig meget ondt i træningerne. Men han laver så mange fejlafleveringer. Står og ømmer sig hele tiden. Ja. Altså, vi er rising stars, ikke? Vi er på vej, begge to. Ja. Så det er også derfor, at vi skal have vores Instagram stående nedenunder vores navn her, så vi kan få flere followers. Så lukker vi den, når vi er oppe på 5-10.000. Er det ikke det, vi er ude i? Ja. Men ellers er det vel Rudik og Yusuf, der har flest followers, så det må vel være kongerne. Yusuf, han lægger jo de samme billeder op. Altså, han lægger jo et billede op, og så går der 2 uger, så lægger han jo det samme billede op en gang til, hvor han står ved siden af Ronaldo. Men det er også noget med, at Yusuf har en eller anden app, han viste os, hvor man kan, hvad man skal lave af hashtags for at få flest likes 50, og followers. 50% af Yusufs followers, de findes jo ikke. Nej, de eksisterer slet ikke. Men den her bruger vi selvfølgelig ikke. Det skal være på en ordentlig måde, ellers skal vi godt lade være. Ikke? Men det er typisk Yusuf, det der. Ikke? Ja, ja. Søger den der bekræftelse hele tiden. Ja. Ja, den må du tage. Det giver sig selv. Ja, det må være Yusuf. Ja, altså, Yusuf, han, altså alt hvad Yusuf gør, det er åbenbart rigtigt. Og det kan også godt være, det er det, men ja, Ståle kan i hvert fald rigtig godt lide Yusuf. Der er ingen grænser for, hvad han bliver rost for. Nej, han bliver tit rost. Så er han stærk, så er han god teknik, så er han lige pludselig god på hovedet. Og sådan. Det er uanset hvad han gør, så er det bare fantastisk. Og han er jo ikke kun god teknik, han har også god nærteknik. Det er lige før, han altså, kan gå så langt til, at Ståle synes, han er en flot fyr også. Er det det, vi er ude i? Det, er vi helt derude, eller hvad? Altså, jeg skal ikke kunne sige det, men jeg vil ikke udelukke muligheden. Det er også vildt. Altså, han spiller ikke så meget, så værsgo, du får lige en kamp ude mod Real Madrid. Du spiller bare hængende angriber, hvis det er det, du har lyst til. Du bestemmer selv, hvor du spiller. Du er bare min dreng. Du vil ikke gøre at løbe med hjem, hvis nej, det er. Du gør, hvad der passer dig, Jus. Ja, så er du klar, det ender sådan. Buller, ikke? Oh, altid buller. Det er jo lige meget, hvornår vi træner, hvornår vi skal afsted og rejse, så er der trafik. Der er altid trafik, hvor buller. Jeg ved ikke, hvad der er for en rute, han tager. Der er altid trafik. Ja, enten er der trafik, eller også så er der været de vildeste uheld hver gang. Eller også han lige været til frisøren, hvor det er gået galt. Eller der eller der er aldrig nogen, der hører om de der uheld, han er ude for. Altså, det er sjovt, der er mange andre, der også kører den rute, men de oplever aldrig de uheld. Nej. Det er kun buller. Ja. Det hele det vælter ned, bare ned over buller. Ja. Ja, sådan er det. Ja. De lyver meget, de to sydamerikanere. Det tror jeg også, man kan se i deres udlevering. De lyver konstant, de to. Ja. Jeg ved ikke, om der er den flotteste, men der er mange, der kandiderer til den grimmeste. Ja, enig. Jeg vil sige Broden, skaterbroden, som vi kalder ham. Han er skidt kørende, ikke? Ja. Han er skidt kørende, ikke? Ja. Vi havde jo Christian Grandheim, som spillede for noget tid siden, og han kom altid i joggingtøj.
Så vi kører hver dag eller hver uge årets eller dagens eller ugens Grindheim. Og den her TK har fået den et par gange, men Morten, ja, han er etter. Men TK, det er jo bare fordi han ikke tager sig sammen, jo. Ja, det er rigtigt. Det er jo dovenskab, jo. Ja, altså. Adi har også været kandidat til Grandheim mange gange. Men Broden, han er jo bare skater åbenbart i fritiden. Det er jo sådan noget undergrundstøj. Han bare tage sit skateboard med til træning. Det er sådan noget undergrundstøj, han går rundt i. Er det FUBU og sådan noget? Ja, ja. Carl Kane, mand. Jeg skal passe på, hvad vi siger. Der er mange af Rolof, han har troet, at Adi skulle træne to gange, selvom vi kun har trænet én gang. Fordi han havde så sløjt tøj på. Han har troet, han klædte om til anden træning. Og mange gange han har spurgt ham. Det var sjovt. Ja, det er faktisk Adi. Bruger det ikke. Klart, ikke? Han bruger make-up, jo. Der går rigtigt om, han bruger make-up. Jeg har ikke set ham bruge det endnu, men ja, det ser lidt sådan ud. Jeg har set et billede, hvor er det er tydeligt. Men han bruger jo også lige, er der ovenpå eller nedenunder, Dennis Knudsen? Jeg tror, det er nedenunder. De spiser også ofte sammen, gør de ikke det? De hænger tit ud sammen, har jeg hørt. Der var noget med noget romantisk middag og sådan noget. Han har en toilettast på sin plads, og også på min plads, så det siger vel nok. Altså. Og så har han også flere forskellige slags tøj med. Det er forskellige outfits med til hver træning, så han kan stå og vælge i spejlet. Nå jo, man har også 10 forskellige sakser og sådan noget i sin toilettaske. Ja, altså. Forskellige negleklip og alt muligt forskellige dufte og sådan noget, man kan låne. Så altså, Rudi kan gå meget op i det, vil jeg sige. Pincetter og sådan noget til at fjerne selv de mindste hår rundt omkring. Det er rigtigt. Han har ikke hår på kroppen. Han har det hele. Hvis du mangler noget, går du til Rudi. Ja. Det er sådan der. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.